Hej Jacob, hvad laver du? Jeg sidder og laver min dans. Tænkte jeg på noget nyt? Hvad er det? Så noget som at få en anden verden. Hvad er det? Lyd. Jeg har sgu ikke lyst til. Okay. Ja, Hvad er det? bare prøv. Skal du så? Hvad er det? Bare prøv. Bare prøv. Har du også gjort det? Jeg har taget. Pas it up. Stop. Hey, men jeg tager lige til det her. Hvad er det, vi gør derovre? Det var ikke noget. Jo, jeg tror måske det er bedst at komme med på kontoret. Lige nu. Jakob, Niklas og Alberte, jeg er stadig lige kommet med jer og sagt, at de har stået ude i Rydegården og røget has. Er det rigtigt? Ja. Okay. Det er rigtig, rigtig træls, fordi det er simpelthen uforeneligt med at gå på skolen. Så hvis man tager narkotiske stoffer, mens man går på skolen, så bliver man bortvist, og man bliver bortvist med det samme. Det betyder ikke, at jeg ikke vil hjælpe jer, fordi jeg vil gerne få fat i forebyggelseskonsulenten, og vi kan tage nogle gode samtaler med ham, og så se, hvordan jeres fremtid kan strikke sammen. Men det er et faktum, at I kan ikke gå på skolen mere. Så det jeg gerne vil nu, det er, at I ringer efter jeres forældre, fordi når man bliver smidt ud af skolen, og det er det jeg gør, jeg smider jer ud af skolen, det er, at så skal I ikke bare gå hjem til ingenting. Så jeg vil meget gerne have, at I hver især går ud i kantinen og ringer efter jeres forældre, og så kommer I ind til mig igen. Og siger til jeres forældre, at de skal komme. Hvad hedder det? Jeg er lige blevet til skolen. Nej. Jeg har holdt joint for andre. Ja. Hun er på. Fuck din navn. Ja, det er fucking lort, hvad gør vi? Jeg vil tage ned på havnen og se, hvad der sker. Ja, lad os gøre det. Fuck, man. Fuck, det er noget lort. Det er virkelig noget lort. Hvad er det, du siger? Forældre? Jeg ved sgu heller ikke, hvad jeg skal sige til dem. Det er det jeg gør. Jeg smider jer ud af skolen. Hallo? Har du min penge? Jeg skal ikke dig penge. Har du min fucking penge, mand? Jeg skal ikke dig penge. Slap af! Hvad fanden siger du, bare? Hvad siger du, bare? Du har pik, hva'? Hvad siger du, hvad fanden?